folkens. Velkommen til en video, hvor vi vil ud og lege lidt på den mørke side af Google Play Store. Det får du til at lyde mega farligt. Det er sådan, I guess, man kan godt kalde det en early Halloween special, fordi det skal nok blive lidt spooky. I guess, en lille bitte smule spooks. Ej, det gør nok ikke lige helt det, der er pointen. Fordi, jeg ved ikke, om I nogensinde har kigget ind på Google Play. Og hvis nu vi lige går ind og kigger, ikke? Se, der er masser af spil, og der er apps, og... Der er sådan dejlige, hyggelige ting, og der er sådan lidt for enhver smag, altså. Ja, du ved, masser af ting, som der er i hvert fald høj kvalitet, ikke? Sådan, du ved, noget, der er virkelig brugt lang tid på, og... Der er sådan officielle spil, og... Se, der er også gode forslag til mig om, med RuneScape og sådan lidt af hvert. Please ikke spil RuneScape. Jamen, der er mange gode forskellige ting og sådan noget her. Ja. Så, du ved, vi kunne jo have alle mulige gode apps. Det kunne vi. Vi kunne også vælge at gå ud i verden af bootleg apps. Bootleg. Oh. Og det var det farlige ord jo, fordi hvad er det betyder? Jamen egentlig en bootleg er egentlig noget, hvor du tager og bagefter tager noget, der er meget populært. For eksempel Frozen. Ja. Så tager du bagefter bare og laver noget, som skal minde om det til forveksling. Og så lader du som om det er Frozen. Du ved, det fortæller ikke nødvendigvis, det er Frozen, men det er så hentydet til, at det her det er Frozen. Lige præcis. Og der er også andre gode eksempler sådan i den rigtige verden. Et rigtig godt eksempel i den virkelige verden, det er Wish. Altså 99,9% af alt, du køber for Wish, som der er officielt, det er en bootleg. Det er... Generelt ting, der ikke er officielt, ting, der er fake. Du ved, en efterligning af den officielle vare, og at det bliver ikke på nogen måde sagt, at det her, det er ikke den officielle vare, men det bliver gjort alt, for at det skal ligne den rigtige. Lige præcis, og det sker også tit med sportsmærker. Men som sagt, der findes masser af sådan nogle eksempler inde på Wish. Men der findes også spil. Ja, og der er mange. Der er virkelig mange. Vi bliver så chokeret over, hvor mange der er. Prøv at se, lad os bare se. Ja, så jeg har lavet søgt en gang. Lad os søge Ice Queen. Så kan jeg nok godt regne ud, det er Frozen, det bliver hentydet til. Prøv lige at se det her. Prøv at se, hvor mange spil der er. Prøv lige at se, hvor mange spil der er med Ice Queen. Der er mega meget. Ice Queen Beauty Breathroom, Ice Queen Princess Bubble Pop, Ice Queen Adventure. Hvad er det der? Det ser så mega. Ice Queen Adventure? Hvor ser det dårligt ud, det der? But okay, se, det der ligner faktisk et spil, der egentlig... Det ligner faktisk et legit spil. Det ligner faktisk et legit spil, det der. Det var ikke sjovt, vi skal finde et spil, der minder til forveksler med andre spil, jo. Men prøv at se alt det der. Der er ingen tvivl om, at det er det Frozen, de går ud efter. Og som sagt, det er ikke officielle spil. Det er ikke officielt. Det er alle sammen er fake ting. Og det er sådan det her med, prøv at se, det er sådan noget uncanny valley noget. Like, Ice Mommy's newborn baby. Ice Mommy. Kan vi ikke lige se billeder af, hvordan det ser ud? Se, så. Okay, okay. Så får du et baby. Jeg kan ikke lige nummer to billeder. Det var gud, jeg blev sådan helt... Hvorfor kan jeg ikke lide det? Er det ikke sådan en... Det er en navlestreng. Det er da bare en navlestreng, det er der, han får mad. Ice Mommy, Ice Princess Twin Surgery. Det er tvillingeoperation. Kan du operere en? Så kan du operere Elsa. Ice Queen Gymnastics. Jule Edition. Snow Queen Car Racing. Det. Okay. Den har 50.000 downloads. Hvem henter det her? Det værste er, det der, det er goals. Just saying. Nej. Prøv at se den bil der. Hvis jeg havde sådan en bil, det er goals. Siger det bare. Ved du hvad? Jeg vil gerne se, hvordan så det spil det egentlig fungerer, fordi vi har faktisk ikke rigtig set, hvordan de fungerer. Mor! Hvad skete? Er det spil uden noget? Er det det? Er det spillet? Så der er ikke noget i spillet? Er det sådan bare emulatoren her, den her Android, det her, der glitcher, eller hvad? Den virker så åbenlyst, ikke, men den er lidt dead. Den var ellers ret fed. Ja. Jeg har lyst til at se, der er et andet, vi engang har stillet os. Ice Queen Gymnastics. Er I klar til at se? Okay, hvad er det her? Wow, kan jeg vide, hvem det ligner? Kan jeg vide, hvem det er? Er det snemand? Var det lige en reklame, der afspillede sig selv og stoppede? Jeg har lige lyst til at prøve det igen. Creepy. Ah, okay. Nu er der ikke nogen loading screen, okay. Så ja, Ice Queen Adventure Gymnast. Og så har vi hernede Mr. Snemand, som der bare er sådan, det er ikke Olaf, det er Mr. Snemand. Ja. Det er det, han hedder. Er klar? Lige præcis. Ej, du kan selv vælge, hvilken karakter du vil have. Åh, du skal sådan rykke i siderne. Okay, så har vi... Vi har Elsa. Farvel! Kan man vælge ingenting? Skal vi tage normale Elsa? Okay, lad os tage den normale. Ja. Go! Okay, lad os se. Skal jeg ikke hoppe?
Jeg kunne da vise, at hun bare forsvandt ud af ingenting. Men hun løber stadigvæk jo. Lol, what? Ja, hun løber stadigvæk. Må jeg ikke lige prøve? Nu skal du se nogle skills. Du kan ikke engang finde ud af at hoppe. Sådan der sidst. Nu skal du... Hvordan hopper man? Trykker på hop. Åh. Wow, okay. Wow. Rå på, mand. Det er første bane. Og så gør vi det der. Ej, du ramte et snitting. Ej. Jeg vil bare gerne have diamanterne. Ej, oh my god. Vi prøver lige... Rødhætte. Rødhætte? Ja. Nå, det er rigtigt. Det er ikke nogen fra spillet, jo. Okay, lige gå. Hvorfor skifter den hele tiden med mig? What? What? Det kan man ikke! Okay, jamen... This is not working. This is bad game. Hvorfor hoppe? Hvorfor hoppe? Der er ingen grund til at hoppe her. Se, for hop. Jeg kan godt lide den der. Hvor dårligt design. Man kan jo ikke nå op. Man kan jo ikke. Den kommer aldrig frem. Hvad er det her? Kan man dobbelthop eller sådan noget? Nej, man kan ej. Jeg tror bare, vi går videre til et andet spil, men ikke? Og så det her, det fungerer overhovedet ikke. Men... Jeg kan jo sidde fast op i luften. Hvordan kommer jeg ned? Hvordan? Man kan ikke! Det er fysisk umuligt! Bemærker du, hvordan at Mr. Snemann, han bare spawnet midt i det hele ud af ingenting? Ja. Han kommer sådan igen. Man kan ikke lave den bane! Den slutter af sig selv! Det er så dårligt lavet, at man ikke engang kan komme op. Man kan ikke. Den der platform kommer jo ikke ned. Det er umuligt. Man kan aldrig nogensinde vinde den her. Jeg tror, det her spil, det jeg har slået rekorden i at være det sværeste spil udover i Flappy Bird. Det er fysisk umuligt at slå spillet. Du kan ikke. Lad os prøve et andet spil. Ja, lad os prøve mere. Vi kan i hvert fald se sådan noget Elsa i Frozen. Lad os se mere Ice Queen. Ja, lad os se mere Ice Queen. Ice Queen Adventures 2. Åh! 50.000 downloads. Og det er så godt. Ah, min foto har filer, det er helt i orden. Det er en emulator, så det er fint nok. Jeg fik den til at virke! Okay, jeg vil gerne lige give dem credit for en ting her ved menuen. Jeg tror, det er den pæneste måde, man har brugt Comic Sans-skriften på deres logo. Det er den pæneste måde! Er det Comic Sans? Det ligner Comic Sans, okay. Men det er en pæn måde, de har skrevet. For kids! Logic! Hvad? Vi bruger logic. Logic. Så de siger, at for kids... Please complete for kids first! Så er vi kids! Okay. Press okay. Arrow to move. Må jeg trykke her. Mange tak. Jeg skal ikke lide i dag, guys. Vi skal ikke lide i dag, nej. Hvordan er du løber? Den er måden også bare hopper. Press strike to break a stone. Åh, nej. Can we do that? Hallo? Men det er faktisk lidt besværligt, når det er touchscreen controls. Ja, faktisk. Okay. Ah! Nu har de smadret pingvin. Kan jeg ikke smadre pingvinen? Nå, det er sådan. Nå, du kan gå ind i pingvinen. Jeg elsker de her klassiske lydeffekter, man tit hører fra sådan en standard tegnefilm. Jeg tror, jeg skal press til up arrow. Hvor er up arrow? Der er ikke nogen up arrow. Der er ikke nogen! Der er ikke up arrow! What? Prøv at være delayed der. Det er mega delay. Tiden er ved at gå. Hvor er up arrow? Der er ikke nogen! Vi har ikke nogen up arrow. Der er ikke up arrow! Tag skatten! Come on! Hold op, hvor er vi dårlige. Vi kan ikke engang klare første bane i den her Ice Queen Adventure. Prøv lige at tænke, det her det er en 2. Det er Ice Queen Adventure 2 direkte. Jeg vil ikke vide, hvordan 1'eren ser ud, så hvis det er det 2'eren. Hun er godt nok stærk, må jeg sige. Er hun buff? Hun har trænet. Okay. Hvorfor? Kan du trykke på hende måske? Nej. Der er ikke nogen oppil. Der var oppil! Hey, der var den! Den kom først efter hvert. Hent hele 200... Bring 225 kroner. Renseriet. Nej, tak. Jeg har ikke brug for rens. Come on! Hun er meget utålmodig, søs. Jeg gør lige de lydeffekter. Det finder ikke, hva'? Kom her! Så! Du skal ikke med, skal du? Altså, jeg fik, at du skal trykke op pil derop i de der spikes. Åh, oh, ja. hun er mega buff. Fantastisk! Altså, mange klassiske glitterlyd endda. Glitter. Glitterforce. Ah. Du skal have fat i skatten. Jeg kan se, problemet er ikke. Jeg kan ikke komme ind, fordi jeg har taget skatten. Hvorfor kan du så ikke komme ind?
kan du sige. Banen kan ikke lade sig gøre, på grund af, at jeg ikke fik alle tingene. Well. Så det blev bare lidt selvmord. Ups! Nu flyver jeg bare op uendeligt! Og der har jeg hej! What? Hvor længe? Hvor højt kan hun flyve op? Jeg tror, hun kan flyve uendeligt op. Virkelig? Hvad elsker du, når det er sjovt? Se, hun er jo død nu. Kan du se, hun har en glorie? She dead. En glorie rammer engang over hendes hoved. Game is bad. Game is bad. Jeg vil nu være på Ice Cream Racing. Nu tror jeg, det virker. Ja! Yeah! Åh, oh, ja! Yeah. Så hvis det er det samme musik? Ja, ja, det skal være min temasang. Hvis jeg havde en favoritkanal, så skulle det der være temasangen. Jeg elsker, at der er en annonce på toppen. Fantastisk. Select the world you wanna play. Use buttons to move to... Hvor er koblingen? Det kan vi jo ikke! Hvor er koblingen? Vi har ikke nogen kobling! Vi kan jo ikke styre på grund af et emulator! Jamen, vent, der er pilo i siderne, så... Wow! Der er pilo i siderne! Ja, det kan jo... Vi slipper speederen! Men jeg kan ikke gøre begge dele på en gang! Han får med sine stykker! Åh, musikken går hurtigt! Okay! Hvordan bakker man? Og det gør man ikke, man kører bare lige ud, okay? You don't! You don't bakke! Kan jeg prøve? Jeg er god til det her. Jeg har spillet det her i flere år. Selvom det er min første gang. Hvorfor kører jeg langsomt nu? Fordi du slipper speederen. Kør den! Kan så kør den! Jeg skal overholde trafikken! Smart! Okay, den næste bil, der kommer... Bare 200 km i timen i en bil, ikke? Årh, jeg svarer ting. Årh, der er en kæmpe sten. Du minder om de der gamle Hugo-spil, faktisk. Ja, det gør det faktisk lidt. Der er lidt Hugo-wipes. Årh, hvor er det? Tror du, man kan få sådan, så man kan trykke et ene sted med knappen? Et godt spørgsmål. Jeg vil kalde det her for det nye Need for Speed. Ja, det er det. Need for Speed, you can win this. Det er meget sødt over for børn, ikke? Assigning tapping to spot action to not to use your mouse. Okay, så der er faktisk en mulighed. Ah. Okay. Nu kan vi styre med keyboard. Yibui. Er I klar? Nu kører vi det! Nu kører vi! Kan nu kører vi! Nøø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 ø
Og så er der bare billeder af en fake Elsa. Altså, det er flot rundt, vi kører. Altså, kan vi vide, hvor vi kører henne? 200 km i timen, du ved bare. Standard. 200 km i timen, bare sådan lidt på set. Den truck kører der 150! Og der er også bussen. Ja, bussen den var også bare rimelig godt med og sådan noget. Og der kommer sten igen. Det er en kamel. Kamel, what? Åh nej, vi styrer dig ikke. Kom så, Siske. Gør det bedste. Men. Smiley, den bil. Han kommer ikke smiley, den er grøn. Siske føler den fuldstændig i øre. Altså, han lever sig helt ind i de her bilspil. Let it go. I guess you just need to let them car go. Vældig. Klarer vi det ikke? Jo. Vi klarer det næsten kun lige. Det er et spil til børn. Vi klarer det næsten kun lige på et hængende hår. Det er faktisk svært. Vi har allerede vist, at vi er pro i det her spil. Skal vi ikke prøve et nyt spil? Jeg rigtig gerne vil prøve. Ja. Og det er derfor, jeg kender så meget til de her kopispil her. Ja. Jeg har set det om og om igen. Jeg vil gerne prøve de her rigtig creepy tandlægespil. Åh, nej, ikke tandlæge. Jeg vil så gerne prøve dem, bare fordi de ser så uhyggelige ud. Heart surgery! Okay! Hjerteoperation! Vi bring ice little princess to life. Use real medical tools. Take care of her when she gets hurt. Have fun endless surgery games. Vi prøver det der. Ej, svar, vi prøver det der så. Glem altså. Vi opererer hende. Vi opererer en prinsesse. Der er en halv million, der har downloadet deres spil. En halv million? Er der en halv million mennesker, der sidder og tænker, ej, jeg skal operere Elsa. Der findes ikke noget bedre, end at operere. Er det Elsa, hun hed? Nej, det var ikke Elsa, det der. Det ligner en normal prinsesse. Det er da hende. Okay, en lille smule. Hun har bare sådan lidt langt hår. Jamen, jeg ved faktisk ikke, jeg har ikke set Frozen, så det er sådan lidt. Jeg ved ikke, hvem navnet er. Dr. Kids Games. Dr. Børn. Hun sidder og bare og tænker, hvorfor vent skærm, hvor er du kolder? Girlfriend's Guide to Breakup. Det er ikke en guide to breakup, det er how to not break up. Det er utroskab, det billede. Hun ligner ikke en, der stoler på os. Hun ligner en, der tænker, I'm gonna die. Mm,
You're gonna die. Everybody behind me. Oh nej. Alle sammen bag mig. The avalanche is too strong. I feel exhausted. Åh ja, nej, jeg kan ikke gå tilbage. Åh oh, nej. Jeg er udmattet. Åh oh. Nej, jeg har brugt al min energi. Mit hjerte dør. Okay, så det er plottet i spillet. Var det storyen? Hvor var det en dårlig story? Åh oh, nej, der er et... Åh, oh, den er så stærk, jeg kan ikke gøre det. Ice Princess's heart is damaged because her overused magic. I prepare a new Ingrish! A heart transplant surgery now, doctor. What? Det er Ingrish! Because her overused overused magic. Det er... Tør vi det her? Er det sådan bange? Du får sprøjten, gør du. Værsgo. Hvad er det for en lyd, der kommer ud? Er der også en lyd, der kommer ud, når du skal have sådan en indsprøjt? Ja, sådan. Værsgo. Op til øret. Op til øret. Okay. Og hvad så det her? Det er et spejl. Skal du se, hvor godt det ser ud? Ja, vi gjorde klar til, at vi skårede op. Det sidste snit. Åh, det var realistisk. Okay, hvad er det her så? Det er en... oh my god. Åh, så ser hun ens ben af, du ved. Hun har brugt for meget magic, så derfor skal vi operere hende i hjertet, du ved. Så er det bare sådan, og derfor skal vi lige knogle. Jeg vil sige, det er nok meget mere trauma-center, end alle andre spil kan blive. Hvor er det her, kikset? Ej, because her overused magic, og de har fået en, der åbenlyst kan tale engelsk, ikke? De har åbenlyst fundet en, der faktisk kan tale engelsk, men så har de bagefter ikke læst efter, om det rent faktisk er engelsk, det de vil sige. Ej, du har fjernet ens knogler ekstra point. Vi har fået dem der. Fantastisk. Okay, hvad nu? Hvad er det der? Det er sådan en til at rense briller med. Det ligner faktisk sådan en til at rense briller. Ja, det er sådan en brillerenser. Åh, du skal ligge den rigtige sted. Åh, sådan der. Det er en din clips. Ikke en brillerenser. Det er ligesom, når du lukker en pose, ikke? Du ved, skal lige lukke. Det virker som en meget god idé at lukke blodtilførslen til hjertet. Det virker som en rigtig god idé. Det virker som om, du slet ikke kommer til at dø af det der. Og så var sådan en almindelig køkkensaks. En saks? Det var sådan en almindelig køkkensaks, vi bruger. Ud af hende, ikke? Men vi har ikke sat noget, vi har ikke sat en blodtilførsel op med det samme. Men fordi jeg kan ikke på køl. Isbad. Vi gør det værre og værre, du ved. Nej, vi holder ikke hjertet ved normal temperatur. Vi bogstaveligt talt køler ned, og det værste er ikke. Det er jo fordi, hvis du har et hjerte, ikke? Du bliver ligesom nødt til, at hvis du laver en hjertetransplantation, ikke? Så sætter vi smykker på. Så er det en fin fingerring, vi sætter på. Ja, yeah, hun døde! Fordi, guys, i virkeligheden, hvis man laver en hjertetransplantation, så bliver du nødt til at gøre sådan, at maskinen sidder på, før du fjerner hjertet, fordi der skal jo ligesom være blodoverførsel. Du kan jo ikke bare, du ved, vi klipper bare lige alle, og så tager vi bare hjertet væk, klipper bare over med en køkkensaks. Like, that's not how to... Så hvis I lærer, hvordan man opererer ud af det her... Don't do it! Jeg tror, I kommer til at få en... Hvad? Sådan der! Den passede ikke engang. Du ser det, den var ikke samme størrelse. Hvad er det der så? Er det en clips? Er det en clipsmaskine? Det er en clipsmaskine! What? Ej, du ved, vi har lige skåret knoglerne af. Vi bruger bare en clipsmaskine. Vi bruger bare en clipsmaskine. Ja, det skal nok virke. Sådan der, så fik vi clipset de knogler tilbage. Altså, vi skal mindst ikke bruge clips til at skære sammen med. Der bruger vi faktisk det værste lignende clips, når det er, men det er, der, vi syrer hende rent faktisk. Og så er der bandage, så... Hvorfor bandage, men vi har slået hende ihjel? Det er lige meget! Hun er død! Hvad? Det er udskam! Ta-da! Amazing job! You bring her to life, doctor. There is something wrong with chest. Please check it.
Det er næsten et gameplay, man har lyst til at fortsætte videre på. Det her er forfærdeligt. Det er... Oh my god, hvad sker. Vi skal se en reklame for at komme til næste. Åh, hvis du folk ældre. Vi fik level op for at dræbe okay, hende. Hvad er der så galt med? Hvad er der så galt med? To check her chest. I think her chest bone is broken. Okay, så hendes brystkasse er... Her chest bone. Chest bone? Der er ikke noget, der hedder chest bone. What? Du har ikke et chest bone, har du? Er den her del her, er det dit chest bone? Så, det hedder så dansk oversat er det faktisk brystknogle. Ja, det er der ikke noget, der hedder, er der? Okay, what? Okay. Åh, se, det er godt, ikke du ved. Hun har det dårligt. Hun er åbenlyst i live. Nej, vi klipper hendes tøj op. Hvorfor tager hun ikke bare trøjen af? Hvad er der sket med hende? Men det er hendes chest. Det er chest! Hvad? Det der med brød og hjertet kunne stå. Hun er jo i live! Hun er jo i live! Vi har lige givet et stød. Hun er i live! Og så nu lytter vi lige til hende. Vi lytter... Du er død! Vi skal lytte til en heartbeat. Hun er død! Vi har lige dræbt hende! Den her proces giver ingen mening. Åh, ja, det gør så ondt det der. Du ved, hun gjorde... Du mærker også den der lydeffekt med de der lyden af sådan nogle børn, der råber yeah! Det er sådan en standard lyd. Okay, hvad så nu? X-ray! Nu kan vi... Hvorfor? Har hun fået en kastestjerne? Hvorfor har hun en kastestjerne i brystkassen? Hun slår sig ved en donate! Fordi den der vil virke i det virkelige verden. Ej, hvor er det dårligt det her. Det her, you can't make this up. Nu putter vi appelsinjuice i hende. Hvorfor putter vi appelsinjuice i hende? Vi suger det ud af hende. Vi suger appelsinjuicen ud af hende. Hvorfor har hun lavet med ninja? Hvorfor har hun et ben midt i hele? Her chestbone. Du har ikke et ben der. Du har ribben. Hvordan fungerer det? Så er der superlim. Værste superlim. Det er tandpasta. Superlim bruger man faktisk. Ja, det er lige mere tandpasta. Ja, det gjorde det. Men superlim er faktisk en ting, man bruger, fordi at superlim faktisk er virkelig godt til organiske ting. Jeg kan faktisk godt lide, hvordan vi faktisk kommer med nogle life lessons. Så lærer jeg lidt af ikke. Det her. Det er spil ikke. Hold op for det ring. Hvor finder man på sådan noget her? Hvor kommer det her fra? Hvem har også nogensinde tænkt, ej, en prinsesse? Ej, hende skal vi lige operere. Hvem tænker sådan en noget? Plaster! En plaster på vi har lige skåret op, og vi prøver et plaster på! Det er et plaster på sådan side. Og vi grøn! Vi kan få nogle andre farver. Altså, det var grøn. Det er min farve. Vi har slået ihjel så mange gange. The ice princess can't walk. There must be something wrong with her knees. Please check it. Har hun fået en arrow in the knee, eller hvad? Jeg håber ikke, jeg joker. Okay, jeg tror, vi har spillet nok af det her. Jeg vil lige se, hvad der sker her. What level? Oh my god, level 4 er faktisk sandet tandlæge noget. Det er løgn. Her right knee is... She stay in the snow too long. And suck out the liquid, doctor. Snowstorm emergency. Vi har lige fundet en guldmine. Okay, jeg har set det. Du har fået hun trænger til at blive kørt ned. De har lige sagt, at hun har fået frostskader i benet. Og vi lægger en ispose på! Hun har frostskader! Hun skal have komplet det modsatte. Hun skal varmes op igen! Logic. Vi lægger en ispose på! Det er jo åbenlyst ispose! Du kan høre det! Det er ikke vand det her, det er is! Det her er logik. Lad os bare skære hendes ben op, men alle andre gange har vi skulle sørge for, at hun sov. Den her gang skærer vi bare hendes ben op! Og så prøver vi en saks! Og så prøver vi en køkkensaks! Nej, lige med de der papir... Det må gøre ondt, det der! Ja! Tough it up, girl! Ej, du må gøre ondt! Må jeg fortsætte? Jeg går til det her spil. Vi fjerner bare lige... Hvad nu? Hun er i foden! Hun er i foden! De har ikke engang bedøvet hende! Nej! Jeg tror ikke, jeg skal være læge. Hvad gjorde vi lige? Skar vi ikke lige hendes... Det
Det var det, vi gjorde. Søde Elsa, du kommer aldrig nogensinde til at let it go længere. Hey, hvad farve kan vi få? Åh, der er grøn. Åh, that's my jam. Ja, du ved, du kommer aldrig til at gå igen. Det er hun glad for at høre. She can walk now, but her face is so bloated. That may be a dental problem. Please check it. Åh gud, hvad er det dog for et spil, vi har fundet? Prøv at tænk, alle de, der spiller sådan noget her, ikke som små, og bagefter tænker, jeg vil være læge nu. Så går de ud. Ej, du har et problem med din chestbone. Jeg må hellere lige dræbe dig. Du ved, chestbone, du ved, det er i krom, der ikke eksisterer. Crazy at leaf shave. Det der ligner faktisk noget, vi gerne vil prøve. Det kan vi altid lige hen, så har vi det til se til en anden gang. Yep. Godt, hvad? Du skal... Så, åben mund! Åben mund. Åh, væk det der spyt der. Ej, hvor er det uschammerende! Da-da-da! Vi åbnede munden på hende, og vi... Okay, hvad nu? Skal vi se, om hun har... Jeg kan godt lide, at hendes permanent åben. Der er ikke noget til at holde hendes mund åben. Hold op, den er en stor mund, hun har, mand. Det må jeg sige. Det får hun bedre til at spise dig. Åh, det er en tænd. Nej. Shake your device. Det kan vi faktisk godt. Kan vi godt det? Der er en knap til shake. Lol, really? Åh, oh, vi skal shake it. Shake, shake it. Shake, shake it. Åh, altså... Nå, vi skal tage noget af det der. Ouch. Ej, I kan godt forstå, det der gør så ondt. Men det gjorde ikke ondt for skåret mit... Jeg synes godt, hun bliver udsat for mange problemer, gør hun ikke? Ja, hun er godt nok et problembarn. Sådan, også hendes chestbone, du ved, den der ikke findes. Ja, hendes chestbone, og hun har en kastestjerne i... Åh, oh, det var virkelig en snit, hvad det der. Hvad er det overhovedet, hun har der? Hvad er det der? Det ligner en rådden tand, men jeg kan ikke rigtig tyde. Ej, Elsa, du har ikke børstet tænder, klamme. Elsa, ej. Okay. Jeg har ingen idé om, hvad det er, vi gør lige nu. Okay, vi fjernede tanden. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, vi laver. Vi fjernede den? Åh, vi fjernede det sidste. Og den lukkede bare sig selv. Det var fantastisk. Og hvis min sår kunne hele så hurtigt. Åh, det ville hold da op, mand. Det er de der prinsessegener. Men hvorfor skal... Okay, please sig, at den vil have os til at proppe bandage på nu. Det vil være sjovt. Bare rundt om. Hvad er det der? En lille sår. Åh, du skal tage den med. Nå, du skal lige duppe den. Nå, skal jeg du skal tage den der, så lige duppe den. Nå. Ja, så kan du duppe den nu. Se. Sådan der, nu dupper vi. Sådan der. Oh. Sådan der. Oh, lige jeg tager godt, blodet væk. Jeg kan godt forstå, at det føles behageligt. Yeah. Hvorfor skal hun have... Tiden går ikke. Hvorfor skal hun have det på? Jeg tror, der er noget, jeg ikke helt har styr på i lægeviden. Thank you, doctor. Ice Princess seems well, but I think she still needs a blood check to confirm. Hun har brug for et blodcheck. Det værste, der er kun 6 baner. Jeg har faktisk lyst til det. Ej, oh my god, sis. Det her er... Det er så kikset. Det er så dumt. Vi dræbte hende så mange gange. Vi giver hende unød smerte og alt muligt. Det er en blood draw. Find out any possible disease. Ja, godt. Giv hende en... ja, kom så. Nu skal vi trække noget blod af. Hold op, hvordan har du fået det? Hvordan har du fået det så? Else, pas på dig selv. Åh, vi skal lave kemikalier. Åh, vi skal lave kemikalier. Hvad hvis jeg har lyst til at have en grøn i stedet? Hvad hvis jeg ikke gider have det? Hvad er vi i gang med at gøre? Er det her en... Forgift hende! Er det her sådan en mirakelkur? Okay, ja. Og så dupper vi. Dupper vi. Wow, det er ligesom om, du ved, i det sidste level, så er det sådan, at hvis folk har spillet så langt, skal vi så ikke gøre levelene federe? Se, jeg er god til det her. Wow, de healer faktisk så. Ice Princess! Hey! Okay, så kan vi tage en temperatur. Vi tager en... Okay, det er F, det er ikke C. Bare vent til, du har et numsetermometer. Hvorfor skal hun have den på øret? Eller på øret? Er det på øret? Nå, hun skal bare køles ned. Hun skal køles ned. Og skal hendes heartbeat. Bum bum. Vi skulle tage en... Det var en blodtest, guys. Ikke en... Ja, så nu kan vi lave blodtesten. Kom så. Nu lærer vi en, hvordan man... Pat. Jeg føler, vi er i gang med at lave noget helt andet på endnu. Hvad laver jeg? Ikke bare... Nå, okay. Alkohol. Og det skal hun dup, ikke. Dup. Sådan, nu skal hun lige blive fuld.
Nå ja, fordi det bliver man jo... Åh oh, ja. Jeg går for... Sådan der. Så tog vi hendes ketchup ud af hende. Så tog vi ketchup. Da-da! Ta-da! Vi er de fødte læger i dag. Hvad sker der? Åh, prøv at se, vi kan få en Halloween. Åh, må jeg ikke bestemt plads nu? Halloween. Okay, Halloween, det er okay. Okay, hvad så nu? Dup. Så. Så er det kat... Det er godt den ulækreste måde. Hvad er der så af sygdom? Okay, vi ser, hvad sygdom der er. Okay, det er faktisk cool, det der. Det er faktisk sjov gameplay. Oh, it's here. Good, you found it. Det er faktisk sjovt sådan noget. Nu har vi lige fundet hendes blod. Jeg har ingen idé. Hun skal have sin daglige suppeindtag. Det er suppesiske. Så. Nu siger hun sikkert det blær. Det værste, jeg kunne faktisk godt lide sådan noget medicin som lille. Så synes jeg, det smagte mega godt. Ja, det smagte sådan lidt lakridsagtigt. Jeg synes ikke, det var lakrids som sådan. Tada! Nice work, doctor. Her white blood cells are out of limited. I think she caught a cold. Give her an injection, doctor. Okay, hvad betyder så det, Siske, med andre ord? Hendes hvide blodceller er ude af limit. Okay, hvad end det skal betyde? Hun har fået en... Hun har fået en forkølelse. Giv hende en indsprøjtning. Men... Ej, hun, du ved, hun har fået en forkølelse. Hvorfor fortsætter vi overhovedet på det her spil? Nu det her, det bliver dummere og dummere. Like, hun er blevet syg, ikke? Og nu skal vi give en indsprøjtning. Man giver ikke indsprøjtning, fordi at man har fået en, du ved, hvad nu? Forkølelse. Ja, forkølelse. Det første, det kan man ikke. Hvis man kunne det, så havde jeg... Jeg ville ønske, man kunne få et eller andet for forkølelse. Det kunne være mega sejt, ud over næsespray selvfølgelig. Det med de fleste forkølelser er udelukkende viruser. Det giver du ikke en indsprøjtning for. Virus! Skal være den her? Ja, nu har vi prøvet Halloween-plasteret. Okay, hvad så nu? Var det det? Er Ice Princess glad igen? Ja, hun er! Hvor var det lazy. Princess has been fully cured. She can go home now. Nej, nej, hun er ikke blevet fully cured. Hun er død. Jeg har været dræbt hende mange gange. Kan du købe? Men hvad er der at købe? Der er jo ikke noget, vi har unlocked alt. Måske er det købe for at fortsætte videre på spillet. Nej, det er unlocked. Jeg tror, det er locked. Det er nok det der med, du ved, det er jo locked, alle spillene. Oh. Jeg tror, det er det. Vi er færdige. Hun er fully cured. Vi klarede det! Det var et meget specielt spil. We actually did it! Vi gennemførte faktisk en af de her fake-spil. We actually did it. Folkens, vi vil sige super mange tak for, at I smed den her omgang af bootleg-spil. Jeg håber ikke, I er blevet alt for meget skræmt af, hvordan at hele den her bootleg-verden den fungerer. Men tro mig, der er mange mærkelige spil. Det var derude. Noget af det mest mærkelige, jeg nogensinde har set der. Jeg har aldrig nogensinde prøvet noget så mærkeligt før. Men det var sjovt, fordi vi dræbte Elsa flere gange. Hvordan kan det være sjovt? Men vi skar hjertet ud af hende. Vi er de fødte læger. Vi er de fødte læger. Vi skar bare hjertet ud af hende. Du ved, det er lige meget. Hun ikke får noget blod. Altså, det er lige meget. Men hvis I gerne vil se mere bootlegspil en god gang, så vil jeg meget gerne lægge et stort like og en kommentar med, hvad I synes, der var det mest dumme i de her spil her. Og bare for at gøre lidt sjovere, så må I faktisk gerne skrive i kommentarerne, om I kan finde nogle bootlegspil til os, hvis I er interesseret i at se noget lignende. Det må I meget gerne gøre. Det var i hvert fald meget sjovt der. Så ved hvad vi vil sige nu, folkens. Vi vil sige super mange tak for at I så med. Og ja, bye bye!